Tak for invitationen til at komme her i den her sammenhæng, hvor det jo altså er animation, der står i centrum, og det er ikke noget, jeg har beskæftiget mig specielt med. Min opgave bliver mere at tegne nogle overordnede rammeforståelser omkring læring og uddannelse, hvor så den rolle, som animationerne kan få, er noget, der bliver overladt til jer. Jeg kan også sige, at egentlig det, jeg har på hjertet, det er meget parallelt til det, som Hans Henrik kom med i formiddags. Vi spiller meget godt sammen, synes vi selv. Hans Henrik er meget positiv og meget venlig. Jeg er nok lidt mere kontant og lidt mere kritisk, og det mener jeg også nok, at der ikke mindst i den aktuelle situation i uddannelsessystemet er brug for. Jeg vil sige noget indledningsvis om de samfundsmæssige rammer, der er gældende for uddannelsesområdet i øjeblikket, og så vil jeg gå videre til spørgsmålet om de læringsmæssige rammer. Der er ikke så meget tid til rådighed, og især det samfundsmæssige vil jeg gøre meget kort, men jeg kan sige indledningsvis, at jeg har udgivet her i foråret en bog, jeg har redigeret, det der læring i konkurrencestaten, og alt det, jeg kommer med i starten, det kan man finde udgivet her. Og tidligere har jeg udgivet den, der hedder kompetence, hvad, hvorfor, hvordan. Og det vil udbygge det, jeg kommer med i anden del af programmet her. Sådan. Ja. Og vi begynder helt konkret med begrebet konkurrencestaten. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der kender det. Men ellers så lyt til vores finansminister. Han er helt klar over, at han er finansminister i en konkurrencestat. Og hvis man spørger ham, hvorfor, så siger han, det er fordi, det er nødvendigt. Det er naturligvis noget vrøvl. Det er ikke nødvendigt. Man kunne drive staten på mange andre måder, men så kan han så tilføje, det er nødvendigt af hensyn til vores nationale konkurrenceevne. Og hvis man ellers lytter til og følger med i politik, så hver eneste gang, at der er tale om bevillinger, der er tale om reformer inden for det offentlige osv., så er det øverste sigte, at det skal gavne den nationale konkurrenceevne. Sådan er tonen i Danmark i dag, og sådan er tonen i næsten alle andre lande, der ikke er udviklingslande. Det er sådan, som det ser ud fra en finansministers stol, men man skal ikke trække sig ret langt væk fra stolen, før man kan se, at det er tåbeligt, det er i den sidste ende nærmest forbryderisk, fordi det fører til en større og større koncentration om rovdriften på jordens ressourcer, og alle de ulykker, der kommer derfor. Det at køre staterne som konkurrencestater er direkte medvirkende til, at de kommende generationer får nogle meget, meget alvorlige problemer. Vil jeg godt sige indledningsvis til overskrift, at det der med, det er nødvendigt, nej, det er nødvendigt at finde på alternativer til konkurrencestaten. Konkurrencestaten, som jo altså har afløst det tidligere begreb om velfærdsstaten. Og der kan man så høre Helle Thorning-Schmidt sige noget mere venligsindet. Konkurrencestaten er vi nødt til at have for at kunne opretholde velfærdsstaten. Og det er jo så en blødere formulering, men det gør ikke meget forskel i realiteten. Det, der hele tiden bliver sagt i relation til uddannelsessystemet, det kan kun
forstås i relation til dette begreb om konkurrencestaten, den nationale konkurrenceevne som det overordnede mål, og konkurrence mellem virksomheder og institutioner, og i den sidste ende indbyrdes konkurrence mellem samfundets medlemmer. Det er så, kan man sige, den overordnede indfaldsvinkel. Det gælder for hele den offentlige sektor, og det medfører så meget logisk, at udgifterne skal reduceres mest muligt, at effektiviteten skal optimeres, og at vi bliver indordnet i de forskellige sektorer under en central styring. I forgårs, der var jeg ude og tale inden for sundhedssektoren, og der har de fuldstændig de samme overordnede rammer at forholde sig til effektivisering og indordning under topstyring. Dermed reduceres så mulighederne for os på god plan for at gøre vores arbejde i overensstemmelse med, hvad vi selv mener er rigtigt, fordi vi hele tiden skal forholde os til de rammer, vi bliver indordnet under. Og her har I en opstilling af alle de rammeforhold, som konkurrencestaten praktiserer i forhold til uddannelsessektoren. Overordnet, man vil have mere og bedre uddannelse på alle niveauer, og så kommer de forskellige virkemidler. Og jeg skal her bare lige fastholde de to nederste. Besparelser og personaleindordning, det er som man direkte oplever det på gulvniveau, og så kan man sige, indholdsmæssig pensumbestemt faglighed. Og det er sådan set ikke fordi, at der ikke er folk i undervisningsministeriet og tilsvarende steder, der godt ved, at uddannelse er mere en pensumbestemt faglighed. Man kan jo bare tage folkeskolens formålsparagraf og læse den. Der står en hel masse smukke ord om alle de dejlige egenskaber, man skal udvikle. Men når det bliver til pensumbestemt faglighed, så er det fordi, det man kan måle på, og konkurrencestaten er meget optaget af ikke at afholde udgifter, hvor man kan uden at man kan måle, hvad man får for pengene. Og der opstår altså en modsætning, når uddannelse opfattes som produktion af kvalifikationer, produktion af, af faglig indsigt, produktion af kompetencer, som vi senere skal komme tilbage til, så forsøger man at bruge de samme midler, som man bruger ved en produktion af varer. Men menneskelig læring er ikke en vare. Det er ikke noget, der produceres industrielt på samme måde som de varer, hvis produktionsmåder man forsøger at trække ned over den offentlige sektor, hvad enten det er socialsektoren, sundhedssektoren eller uddannelsessektoren. Der sker en forskydning der, og det er en meget problematisk del af det grundlag, vi opererer på. Men samtidig så skal kvaliteten af uddannelserne også forbedres. Der skal mere og bedre læring, eller den må i hvert fald blive dårligere. Det drejer sig så i det sprog, der tales om udviklingen af kompetencer. Der kommer så et kiks ind i billedet der, fordi
hvis man undersøger kompetencebegrebet, hvad der ligger i det, hvordan det er udviklet og hvordan det bliver brugt, så er det netop noget andet end det, der kan måles. Og derfor så får vi det fundamentale problem, at på den ene side vil man have målinger og konkurrence, og det ligger op til snæver pensumorientering og reproduktiv læring. Og på den anden side, så vil man have kvalitet og kompetence, og det ligger op til personlighedsudviklende og aktiv læring. Det er sådan set den situation, som hele uddannelsessystemet står i, og så med den tilføjelse, at fra officiel side, fra undervisningsministeriets side, fra kommunens landsforening osv., der er man enormt tilbøjelig til at sige, at venstre side af det her skal være i orden, før man kan begynde at interessere sig for højre side. Hvilket indebærer, at man meget ofte aldrig når til at interessere sig for højre side, men bliver hængende i det med målinger og konkurrence, og dermed i den snævre pensumorientering og den reproduktive læring. Det behøver ikke nødvendigvis at være sådan, og de allerfleste lærere og mange skoleledere for så vidt også, vil jo gerne have det anderledes. Vi vil alle sammen gerne være med til at udvikle en læring, der dækker bredere, og som, hvor det faglige naturligvis er i orden, men hvor der også sker en udvikling og arbejdes med personlighedsudvikling, identitetsudvikling, menneskelige egenskaber og alt sådan noget, som det i øvrigt står i folkeskolens formålsparagrafer og i formålsparagraferne for de fleste andre uddannelser i forskellige formuleringer. Og hvad kan man så stille op med det? Det er det, jeg vil gå videre over til, selvom man godt kunne snakke længe omkring de her forhold. Der har konkurrencestaten altså lanceret kompetencebegrebet, som det skulle dreje sig om. Hvis man dykker nærmere ned i det begreb om kompetence, og følger den udvikling, den officielle brug af det har haft, så er der sket det, at hvor man oprindeligt indførte begrebet, fordi kompetence er noget mere end viden, færdigheder eller kvalifikationer for så vidt. Den afgørende forskel er, at kompetence drejer sig om, hvad man kan bruge af det, man har lært til i relevante praksissammenhænge i erhvervslivet og i dagliglivet. Det er hele berettigelsen af kompetencebegrebet, at det ikke bare drejer sig om at lære tingene, men det drejer sig om at udvikle dem på sådan en måde, så man kan bruge dem i de sammenhænge, man kommer til at fungere i. Det arbejdede man meget længe med inden for EU og OECD og så videre og så videre. Og til sidst så droppede man det. Og det, der er sket i dag, det er for eksempel, at man i EU er blevet enige om, at alle landene skal lave lister over de kompetencer, der udvikles i alle offentlige uddannelser. Det er snart et par år siden, at den danske liste blev færdig. Den omfatter et godt stykke over 10.000 forskellige kompetencer, som bliver udviklet forskellige steder i det danske uddannelsessystem, og der kan man så se, i hvilke uddannelser, på hvilke niveauer, at man udvikler hvilke kompetencer, og det er egentlig interesseret i, på grund af arbejdskraftens frie bevægelse, så skal arbejdsgiverne kunne se, hvad en person i
Frankrig eller Rumænien, eller hvor det nu er, der har taget den uddannelse, hvilke kompetencer vedkommende er i besiddelse af. Og der sker altså det store ragnarok, ikke? At der går man lige netop fra alt det, der var det vigtige i kompetencebegrebet, til at sige, jamen det, der er blevet undervist i, for det er jo det, man kan garantere, det, der er blevet undervist i, det skaber disse kompetencer. Det eneste, man kan sige om det, det er, at der er blevet undervist i det, og man eventuelt har været igennem nogle prøver eller andre former for kontrolforanstaltninger, som på ingen måde garanterer, at det, man har lært, har de kvaliteter, som kompetencebegrebet netop skulle lægge vægt på. Og det er så den dobbelthed, som alle dem, der arbejder med det her i praksis, er havnet i. Jeg vil lige sige, her har vi den nok mest rimelige danske definition af kompetencebegrebet, som er udviklet af Per Schultz Jørgensen, som sikkert er stødt på, han er professor i socialpsykologi og har i mange år været formand for Børnerådet. Jeg har skrevet noget af det ud i kursiv, fordi altså han skriver, at det er noget med, at personen behersker et fagligt område, og så det at kunne anvende det i forhold til de krav, der ligger i en situation, der måske oven i købet er usikker og uforudsigelig. Og der har vi simpelthen hele essensen af kompetencebegrebet. Det passer til den moderne verden, vi ligger i. Vi lever i den såkaldte flydende modernitet, som den engelske sociolog Bauman har kaldt det, den flydende modernitet, den tidsalder, hvor alting ændrer sig hele tiden fra dag til dag. Og det modsvarer meget fint kompetencebegrebet, at kompetencer, det er noget, man skal udvikle for, at man kan klare de livssammenhæng, man ryger ind i, selvom de forandrer sig hele tiden. Man skal ikke mere end 2 generationer tilbage, så var idealet at udvikle en fast karakter. En fast karakter, jeg levede i mange år sammen med min morfar, og han var en respekteret mand, fordi han havde en fast karakter. Han vidste altid, hvad der var rigtigt og hvad der var forkert. Og han gjorde altid det rigtige. Og hvis jeg kom til at gøre noget, der var forkert, så løftede han bare øjenbrynen og sagde, fnid, sådan gør man ikke. Og så vidste jeg, at sådan gør man ikke. Fordi der var noget, der var rigtigt, og noget andet, der var forkert. En person af den slags ville blive fyret, hvor som helst vedkommende var ansat i dag, for manglende fleksibilitet. Det er altså, i dag er fleksibilitet jo simpelthen det nøgleord, der har afløst det der. Men misforstå det ikke. Inden for den sociologiske retning, der kaldes socialkonstruktionisme, der er man gået så vidt, som man totaliserer fleksibiliteten. Det er noget nær en psykologisk umulighed. Sådan fungerer vi ikke. Vi er nødt til at have et eller andet at holde os til. En selvforståelse, en identitet. Og det er rigtig, rigtig svære, som vi alle sammen er nødt til på en eller anden måde at tilegne os for at kunne fungere i den verden, vi har i dag. Det er balancen mellem fleksibilitet og stabilitet. Og det er en individuel balance. Vi skal hver for sig beherske den på den måde, så det fungerer for os i de sammenhænge, vi kommer ud i. Og det er en meget stor psykologisk udfordring, og det burde være uddannelsessystemets fornemmeste mål, målrettet at hjælpe folk med at udvikle den balance. Og grunden til, at der bliver udviklet stadig flere tabere rundt omkring i uddannelsessystemet, er blandt andet, at det er helvede svært, og at uddannelsessystemet ikke er gearet til at løse den opgave, fordi det er ikke
noget, der kan måles. Jeg skal nu gå nærmere så ind i, hvad kompetencer så egentlig består i. Nu har I ligesom fået, om jeg skal sige, den opgave, som kompetenceudviklingen står over for, at i relation til den enkelte persons forskellige livssammenhænge, at udvikle denne balance mellem fleksibilitet og stabilitet på en kvalificeret måde. Og denne udvikling, der kan vi gå tilbage til det, Hans Henrik var inde på i formiddag, det er en udvikling, vi er konfronteret med gennem hele livet, fordi tingene hele tiden forandrer sig, og vi må ligesom forsøge at følge med, at genudvikle vores kompetencer hele tiden i overensstemmelse med de forandringer, der finder sted. Kompetencer har karakter af kapaciteter, dispositioner og potentialer. Det vil sige, det er noget, som vi grundlæggende som individer er disponeret for. Det vil sige, at vi som mennesker har nogle forudsætninger for det. Vi kan udvikle det til potentialer ved at dyrke det på sådan en måde, at vi er tættere på et problemfelt, og derfor har potentiale til at kunne klare de ændringer, der sker i det pågældende problemfelt. Og det kan blive til kapaciteter, det vil sige til en almen dygtighed til at håndtere disse nye situationer. Kompetencer, der realiseres altså gennem bestemte handlinger i bestemte situationer. Når jeg siger bestemt, så er det fordi, når der er tale om en bestemt situation og den måde, man fungerer på, så kan man se, om der er en kompetence, om det bliver gjort på en kompetent måde. Men om kompetencen er til stede, det viser sig i den sidste ende først, når man kommer ud i alle disse forskellige praksissituationer, som ændrer sig hele tiden. Går vi nærmere ind i det, så kan man sige, at kompetencer, begrebet, er sammensat af en hel masse elementer, og dem, som jeg har oppe nu, det jeg kalder det ordinære kompetencebegreb, det er det, som så at sige alle, der beskæftiger sig med kompetenceforskning og kompetencebegrebet, er enige om. Det er ikke særlig sensationelt, kundskab og færdigheder og holdninger, evne til vurdering og beslutningstagning, helhedsorientering og strukturel forståelse og selvstændighed og personlig profil. Det er allerede en stor mundfuld, men det er ikke mere end at alle vil nikke mere eller mindre genkendende til det og være enige i disse ting. Men for at det skal fungere i den verden, vi faktisk lever i, så kommer der et lag til, som jeg så kalder det udvidede kompetencebegreb, og det er der grund til at hæfte sig lidt mere ved. Der er dels, og det har vi allerede, altså har Hans Henrik, og det er noget af det, I arbejder meget med, det område, der hedder kreativitet, fantasi, kombinationsevne og fleksibilitet. Det er helt givet et nødvendigt område i en nutidig brugbar kompetenceprofil. Så kommer der noget, der er, kan vi sige, noget mere kan vi sige, umiddelbart problematisk, men som jeg mener har en meget, meget central placering. Det er kendetegnet ved de to begreber empati, altså indlevelsesevne, og intuition.
Det har noget at gøre med, at vi skal kunne fungere hensigtsmæssigt i samspil med forskellige mennesker og i forskellige og herunder altså uforudsigelige situationer. For at kunne gøre det, der må man altså have en vis indlevelsesevne og intuition, og så vil der straks være nogen, der stiger op, der stiller op og siger, jamen det er ikke noget, man kan lære. Det er noget, nogle mennesker har. Der er nogen, der har det, og disse nogen, de er næsten altid kvinder. Det er kvinder, der har empati og intuition, og mændene har noget andet. Det er ikke helt forkert, men det er bestemt heller ikke rigtigt. Hvis man undersøger det her nærmere, og det er der især en engelsk psykolog, der har gjort, så kan man se, at der er en tendens til, at kvinder behersker de her to ting, empati og intuition, bedre end mænd. Men det betyder absolut ikke, at alle kvinder er særlig gode til det, og det betyder absolut heller ikke, at der ikke er nogen mænd, der er gode til det. Det hænger naturligvis sammen med noget af det, som også har været oppe tidligere, altså at det beredskab, vi stiller op med, det er blevet udviklet sammen med menneskeartens udvikling, og der har på et tidligt tidspunkt været en kønsarbejdsstilling, hvor kvinderne har skulle holde sammen på stammen eller familien eller den gruppe, der nu var, og sørge for, at det daglige liv fungerede, og dertil har man brug for disse egenskaber, empati og intuition. Mens mændene sørger for, at der kom mad på bordet, at der kom hus at bo i, og den slags ting, og det krævede nogle andre egenskaber i retning af stedsans og systemorientering, logisk tænkning og sådan noget. Og der kan man så se tilsvarende i dag, at på disse områder er der en tilsvarende tendens til, at mændene er bedre end kvinderne. Men bestemt ikke sådan, at alle mænd er gode til det, og at kvinder aldrig er gode til det. Bertrand Cohen, han har sådan en smuk illustration af, hvordan forholdet er. To normale fordelingskurver, der ligger en lille smule beskudt. Jeg ved ikke, om I kan se det fra ellers, vi læste i de her bøger her. Det er meget interessant, men konklusionen af det i denne her sammenhæng, det er, at vi kan alle lære at blive bedre til empati og til intuition. Og der er intet som helst i vejen for at arbejde med det uddannelsesmæssigt. At arbejde med at vende eleverne, de studerende, hvem de nu er, til at forholde sig til, hvordan andre oplever den situation, som man selv oplever på noget, man tror er den eneste rigtige måde. Og hvordan man i nye situationer kan øve sig i at gøre sig nye tanker, det der hedder intuition, i forhold til den nye situation. Det er noget, som der næsten ikke arbejdes systematisk med i uddannelsessystemet. På den anden side ligger det i direkte forlængelse af de ting, der er oppe på denne her konference, og jeg synes, det er meget vigtigt at få sat etiketter på de her ting, fordi det er noget af det vigtigste, hvis man skal være kompetent til at fungere, ikke mindst som underviser i det samfund, vi er i. Og der er ikke spor i vejen for, at man som underviser systematisk kan arbejde med de her ting. Jeg siger det ud af egen erfaring, fordi efter at det gik op for mig, har jeg prøvet at lægge mærke til mine egne ikke specielt gode evner i disse sammenhænge. Og jeg mener bestemt, at man kan lære sig selv og blandt dialog med nogen, der er bedre til det, også kan udvikle sine forudsætninger for at beherske indlevelsesevne, for at beherske evnen til at
forestille sig, at man kan tænke nyt i nye situationer. Og jeg mener, at det er en enormt central brik i kompetenceudviklingen i dag. Så skal vi videre. Det sidste, det er så kritisk tilgang og modstandspotentiale. Det kan man godt få mange til at indrømme, at det er vigtige kompetencer. Men sådan som uddannelserne bliver op og lagt op i dag, så er det kun, hvis nærmiljøet også synes, det er vigtigt, at de her ting kommer ind i billedet. Det er ikke noget, der direkte udvikler de ting, der bliver målt på. Men det er i højeste grad noget, der udvikler ens evne til at fungere i det samfund, vi har. Jeg er så fræk sommetider, så jeg siger, husk det, husk de tre K'er. Kreativitet, kvindelighed og kritisk tilgang. Det hører med i billedet. Det gør mandlighed sådan set også, men det er det, det hele på en eller anden måde er udgået fra, så det er ingen særlig grund til at fremhæve. Men disse ting faktisk er meget værdifulde. Det er der en bred forståelse for i moderne psykologi, og det er der en bred forståelse for hos de virkelig avancerede arbejdsgivere i vores samfund. For de ved godt, hvad det er, de vil have deres medarbejdere til at kunne. Og der er de her ting altså nøglebegreber. Det sjove er altså, at dem, der sidder imellem, om jeg så må sige, de allerøverste, og så også nede på gulvplan, de har en tilbøjelighed til at springe over de tre K'er. De er ikke indarbejdet i vores traditionelle uddannelses- og undervisningsforståelse. Ja, så har jeg, og det må jo være passende i denne her sammenhæng, så har jeg udviklet for at visualisere det her en såkaldt kompetenceblomst. Og det er kun en illustration, og jeg gennemgår den meget hurtigt. I kan se den nærmere i denne her bog om kompetence. Det hele gror op af, det er kontekster og livsalder. I forskellige kontekster, i forskellige sammenhænge og i forskellige livsalder, der har ens kompetence udviklet en forskellig grobund. Det sker gennem udvikling af dispositioner og potentialer. Det er kompetenceblomsten stilt. Og det koncentreres så i handlinger i bestemte situationer, og omkring, der ligger to kranse af kronblade, som er henholdsvis det almindelige almindelige kompetenceelementer, og så de udvidede kompetenceelementer, de tre K'er udenfor. Ved hjælp af denne kompetence blomst, der skulle man altså ligesom have et billede på, hvad det er, det drejer sig om. Den pædagogiske tilgang til det her, som jo så bliver et vigtigt anledning, der er der nogle forhold, man må gøre sig klar. Og det første, det er, at der kan ikke umiddelbart undervises i de fleste kompetencer. Selvfølgelig, der kan undervises i de faglige elementer og i deres funktioner i forskellige sammenhænge, når det gør man også, og det er vigtigt og nødvendigt. Men man skal jo langt længere ud i personlige egenskaber, før end at dette kompetencebegreb, som er realistisk i forhold til det samfund, vi har, før end at det er udfyldt. Man kan ikke undervise i kompetencer som helhed, og der kan ikke anvises
bestemte metoder. Jeg mener, at Peter Ford, der startede i går, han havde mange gode ting i starten, men til sidst der gjorde han det fejl. Den fejl, at han ligesom forsøgte at opstille en bestemt metode, der ganske vist var kompliceret og sammensat af elementer, men som alligevel kunne give det indtryk, at der kan gives en standard opskrift på det her, som man så kan tage til sig og indordne sig under. Så mener jeg ikke, det er. Men jeg mener, at der er forskning nok, der har peget på en række forhold, der er af afgørende betydning i denne her sammenhæng. Og der er ingen tvivl om, at den enkelte faktor, der har den største betydning, det er lærerpersonen. Læreren som individ, hvordan læreren fungerer, hvad læreren lægger vægt på, hvordan læreren forholder sig til sine kolleger og først og fremmest til sine elever og studerende. Det er den mest virksomme faktor i hver undervisning, hvem læreren er. I er der så gamle, så I har været til et 25 års studenterjubilæum, vil vide, hvordan det foregår, når man får skolen lidt på afstand, og så kommer til at drøfte den igen. Hvad snakker man om? Ja, man snakker om regnelærer Pedersen og engelsklærer Olsen, og hvordan deres særheder var, hvordan man havde det med dem, og sådan. Det overskygger fuldstændig alle andre ting, når man tænker tilbage på sin skole. Hvad var det for nogle lærerpersoner, der var? Hvad var de gode til? Hvad var de dårlige til? Hvad var deres komiske sider? Hvad var deres gode, deres kreative sider? Og så videre. Det næste punkt, det er så det med læringsmiljø og trivsel. Altså, hvordan udvikle sammenhængene, som de fungerer i de forskellige undervisningssituationer og i institutionen som helhed. Det er også en vigtig faktor, lige så vel som det sociale samspil og de varierede aktivitetsformer. Hvis disse ting bliver varetaget og udviklet på en uddannelsessituation, så har man udviklet mulighederne for, at der kommer kompetence i at de bestræbelser, man gør sig som institution som underviser. Og det er nok temmelig meget vigtigere at være opmærksom på disse fire overordnede forhold, end at dykke ned i detaljer om, hvordan undervisningsmetoder af forskellige art fungerer, og hvordan man kan nå frem til gode eksamensresultater og den slags. Hvad det sidste angår, der er jeg sådan set ikke i tvivl om, at man opnår de bedste mulige resultater ved ikke at stræbe direkte mod gode mulige resultater, men ved at bestræbe sig på at udvikle gode læringsmiljøer og gode forhold mellem underviserne og dem, der bliver undervist. Så skal den nødvendige faglige læring, den der bliver mål på, nok komme med langs vejen. Det fører til, at hvis læringen skal have karakter af kompetenceudvikling, og det er det, som den meget gerne skal have, at så skal den helt overordnet tilrettelægges som en kombination af den faglighed, som de hele tiden snakker om, og den personlige udvikling, som er nødvendig for at kunne bruge fagligheden i alle de sammenhænge, hvor den kan bruges til noget. Og der har jeg så, for at gøre det hele mere målrettet, opstillet en såkaldt kompetenceformel. Det er en formel, som er opstillet med henblik på at have nogle helt overordnede
pejlemærker for det, der virkelig er vigtigt, og derfor er der kun så få ord i den. Det første, det som er forudsætningen, det som skal på plads, før man kan gå videre, det er, at det, der foregår, er i overensstemmelse med de lærernes engagement. Det hørte vi også meget om hos Hans Henrik i formen da. Men der er ingen tvivl om, at læring, der går ud over den rene kundskabs- og færdighedstilegnelse, i den grad er afhængig af, om de lærerne er engagerede, om de lærerne synes, dette er noget, som er spændende, noget jeg gerne vil prøve at tilegne mig. Det er altså en indre motivation, som Hans Henrik kalder det. Og det er noget, der bliver, altså, for først kan man sige, at systemet forsynder sig imod det her ved ovenfra at bestemme en hel masse ting, der skal læres i de forskellige uddannelser på forskellige trin, uden overhovedet at overveje, hvem der skal lære det, og hvordan de skal lære det. Det er det, som man ligesom udleder af den forståelse, man har af forskellige samfundet og de forskellige funktioner. Og selvfølgelig skal en sygeplejerske lære en hel masse om sygdomme og behandling af sygdomme og alt sådan noget. Men det bliver kun til kompetenceudvikling i samme omfang, som det er i overensstemmelse med den pågældendes engagement. Og nu er de der sygeplejerske studerende som regel temmelig engagerede i den retning, men der er også dele af det, som de skal lære, som ikke umiddelbart ligger inden for deres engagement. Og hvis man kommer ud i folkeskolen og gymnasiet, altså de almindelige uddannelser, så er der en hel række elementer, som eleverne ikke egentlig synes, at der er nogen grund til, at de skal lære. Jeg lavede en lille, helt videnskabelig, men er lige en enormt interessant undersøgelse for 10-15 år siden, da min datter gik i gymnasiet. Der spurgte jeg to af eleverne i to klasser, en matematisk og en sproglig klasse, som jeg havde dengang, på et gymnasium i Roskilde. Hvilke af de fag, man har, eller de havde i skolen, som de synes, det var rimeligt, at de skulle have. Og resultatet, selvom det altså kun er en stikprøve, men det var alligevel enormt vildt signifikant. Der var to fag, der skilte sig ud fra alle andre. I den ene ende lå faget engelsk. Alle synes, at de skulle have engelsk. 100%. I den anden ende lå faget oldtidskundskab. Ingen synes, de skulle have oldtidskundskab. Men det mest interessante, det var, at for alle de andre fags vedkommende, var det mindre end halvdelen af dem, jeg spurgte, der synes, de skulle have det fag. Det vil sige, at gymnasieskolen i samme omfang som det her stadigvæk er dækkende, og gymnasieskolens lærer må regne med, at det er under halvdelen af de læringsaktiviteter, der foregår, som eleverne faktisk synes er vigtige. Og at der er ingen tvivl om for mig, at det kunne bringes op på et meget højere niveau med nogle ret enkelte kundskaber, der er kunstgreb. Nemlig, hvis man gjorde sig den lejlighed at bruge tid på at snakke med eleverne om, hvorfor de skal lære det, de skal lære, og hvad det kan bruges til. Det gør man ikke. Jeg kan huske dengang, jeg selv begyndte, jeg gik på studenterkursus. Jeg begyndte, da jeg var 27. Jeg havde fået mine bøger, og jeg stod op i matematikbogen på side 1. Hvad stod der? Vektorer. Hvor mange af jer ved, hvad vektorer er? Vektorer er nogle som regel skrå pile, der går mellem to punkter i et koordinatsystem. Og dem skal man kunne regne med og lægge sammen og trække fra hinanden, og hvad ved jeg. Men hvad skal man bruge det til? Det står ikke en skid om i lærebogen. Og da jeg spurgte vores lærer ad dengang,
så kan du få et ordentligt svar. Man kan jo ikke forlange, at folk skal have engagement i relation til sådan noget. Der var andre dele af undervisningen, hvor det var meget lettere at komme igennem med. Men i al almindelighed, så er det en dødssynd inden for store dele af det danske uddannelsessystem, at der ikke bliver gjort noget ud om, i af at begrunde, forklare og diskutere, hvorfor man skal lære det, man skal lære. Og netop det, at man begrunder det, og forklarer det og diskuterer det, vil samtidig være noget, der gør, at det, der var simpel pensumlæring, i langt højere grad får karakter af kompetenceudvikling. Og at der bliver grundlagt et engagement, som gør, at læringen får en helt anden kvalitet. Det næste, det har så den dobbelthed, at der står praksis og problem. Og praksis er absolut det bedste. Man lærer enormt godt, hvis man er i tæt kontakt med det praksisfelt, som læringen skal bruges inden for. Og i Danmark, der har vi nu i snart to generationer forsøgt os systematisk mod, at ved at vi ikke har skaffet praktikpladser nok til en stor del af de unge mennesker. Og der er det jo især den private sektor, fordi der er praktikpladser nok til sygeplejerskerne, og der er praktikpladser nok til pædagogerne. Det ligger inden for den offentlige sektor. Det kan være svært, men det er reguleret, og det bliver bragt på plads. Men inden for hele den private sektor, der er der altså nogen, der synes, at det er for skadeligt for virksomhedens økonomi eller for den nationale konkurrenceevne, som man siger, hvis man vil bruge det rigtige trylleformular, og så bliver der ikke gjort noget ved det. Og i alle de tilfælde, hvor man altså ikke kan komme i ordentlig kontakt med den praksis, som det, man lærer, skal bruges i, der må man så som lærer kende det kunstgreb, at man benytter sig af problemorientering. Altså, det er meget, meget enkelt, at man i stedet for at beskæftige sig med det faglige indhold, som et pensum, der starter på side 1 og ender på side 317, eller hvad det nu gør, og i stedet for finder en række væsentlige, interessante, spændende problemer, gerne sammen med de elever, man har, og så lærer tingene derudfra, og læreren så får den forpligtelse at drage linjer ud til det faglige felt, det faglige pensum. På den måde kommer man betydeligt nærmere ved en tilfredsstillende kompetenceudvikling. Og som det sidste punkt, refleksion, den afsluttende refleksion, det er at man bruger tid på, og det behøver ikke være så forfærdeligt meget, men man bruger tid gerne efter eksamen. Der er folk, der kører på det, så det kan ikke lade sig gøre. Men så i slutningen af undervisningen, at diskutere, hvad er det, vi har lært her? Hvad kan vi bruge det til? Hvad vil vi bruge det til? Hvad fik vi ikke lært? Hvordan kommer vi videre? Det er så kompetenceformen, og den er altså bevidst gjort meget enkelt for at få fat i de virkelige nøglebegreber, og så vil man til gengæld kunne vise dem. Og jeg vil slutte her. Jeg er allerede gået 5 minutter over tiden. Jeg håber, I kan bruge det her til noget. Det er stillet op på en helt væsensforskellig måde i forhold til sådan, som det ellers kører ind på uddannelsessystemet. Men så kan I altså vende tilbage til de her to bøger, hvis I vil dybere ned i det. Her står det udkendende forklaret. Tak for mig. Jeg har proppet enormt meget ind i denne her time, jeg fik. Jeg har også hele tiden prøvet at finde ud af, hvad var det, jeg ikke skulle have med. Men bagefter vil der være en mulighed for ligesom at drøvtygge lidt af det, jeg har sagt. Der er altså også tid til, og hvis der skulle være nogle presserende spørgsmål, er de bestemt også velkomne. Lidt af min baggrund. Jeg kan psyk med speciale i socialpsykologi.
Jeg har altid interesseret mig for mennesker og grupper. Derfor passer det jo så fint, det der blev sagt i morges med, at mennesker er de vigtigste, det synes jeg også, og det er den vinkel, jeg har på det. Meget kort har jeg skrevet PhD i Novo Nordisk, den hedder Innovation in the Making, hvor jeg undersøgte de tidlige innovationsprocesser. Hvad skal der til for, at vi skaber det første nye? Og så bagefter har jeg været i et forskningsprojekt, der hedder Artful Creation Learning Tales of Arts and Business. Det handlede om, hvordan kunstneriske processer kunne berige og udvikle organisationer, meget kort fortalt. Og så har jeg været med til at skabe en uddannelse, en masteruddannelse, der hedder Leadership and Innovation in Complex Systems, for det ikke skulle være løgn. Og det er et samarbejde med CBS, altså det er meget igen, vi underviser på engelsk og internationalt. Men så kom min danske bog her i 2011, og den har jeg skrevet på dansk, som sagt, innovationspædagogik, kunsten at fremelske innovationskompetence. Og det er jo nogle af de ting, jeg vil tage hul på her. Men før jeg går i gang, vil jeg gerne sige, at i innovation, der taler man om et window of opportunity. Altså, at der nogle gange åbner sig nogle vinduer for, at der kan ske noget nyt. Og det er reglen, når noget gammelt skal dø. Jeg ved jo godt, at den her skolereform er både elsket og hadet. Men jeg tænkte i hvert fald på, at lige netop skolereformen, det er jo noget nyt, som giver det her åbne vindue, hvor dem, der tør og dem, der vil, de kan gøre noget andet. Men på et eller andet tidspunkt, så lukker det sig til igen, så er det det, vi gør. Så det er lige nu, at det her window of opportunity er åbent, og derfor synes jeg, at jeg så, det glædede mig meget, at der var nogen derovre, der ville revolutionere uddannelser osv. Jeg har set nogle af de her små sedler, og der er jo masser af gøre verden et bedre sted og gøre en forskel osv. Og jeg tror vitterligt, at nu er tiden, hvor man kan gøre noget, og så bare blive en tilgivelse bagefter, ikke? Altså, fordi lige, jamen det troede jeg da, at det var det, vi skulle, ikke? Altså, her, nu kan man gøre noget. Så jer, der brænder for det, I skal bare simpelthen gå i gang. Og så har jeg selvfølgelig nogle forslag til, hvad der ville være godt at gøre. Ja. Men det, jeg vil tale lidt om, det jeg vil prøve at komme igennem, det er altså, målet med en innovationspædagogik, det er jo at fremelske innovationskompetence. Så hvad er det? Hvad er innovation? Meget kort. Så vil jeg lige kort introducere også min innovationsdiamant, som var det, jeg fandt ud af i min PhD. Men som også er det, som teorirammen bygger på, som jeg vil præsentere. Og så skal vi jo selvfølgelig tale lidt om læring og innovation gennem kunstneriske og visuelle metoder. Så det er det, jeg havde tænkt mig, at vi skulle igennem. Innovationskompetence, efter min mening, det er fremtidens kernekompetence. Og hvorfor er den det? Det er fordi, at mennesker, der kan skabe innovation, der kan bruge en innovationsproces til at skabe noget nyt, de kan også skabe en bedre verden. De kan altid løse problemer, og de kan skabe en bedre verden. Så derfor mener jeg faktisk, at det er fremtidens kernekompetence. Så hvad er det? Jamen, det er jo ikke så svært at sige, hvad det er. Det er evnen til at skabe innovation ved at navigere effektivt sammen med andre i komplekse sammenhænge. Problemet er bare, at der er mange ting i det her. Der er både evnen til at skabe innovation, og så er der den besværlige, man navigerer effektivt sammen med andre. Altså det er faktisk noget af det, der er det allersværeste. Og så kommer den lille irritation, det er, at bedst som vi tror, at vi har den, så har vi den ikke, fordi verden ændrer sig. Altså det er det her med, at tingene hele tiden udvikler sig og ændrer sig. Og det er jo det her, at nogen siger, innovation det er a moving target. Altså det flytter sig målet. Man kan ikke regne med, at nu har man sat sig målet, og så kører man. Man er nødt til simpelthen for hele tiden at være klar til at sige, hvor vi er på vej hen nu, og hvordan kan vi gøre det på den bedst mulige måde. Så det er ikke så svært at sige, hvad innovationskompetence er. Men jeg vil jo gerne dybere ind i det her med innovationskompetence, da jeg skrev min bog. Og der var det jo så, at jeg desværre helt henne i bogen i kapitel 9, begyndte at kunne se, hvad det var. Altså, og det var jo en analytisk forståelse af innovationskompetence. Det her, det er min tegning af innovationskompetence, min lille visualisering, kunne man sige. Det er, kan I se, der burde selvfølgelig være flere figurer, men det er den der svævende flow-fornemmelse, når det lykkes.
Altså når det lykkes, så er folk bare, man kan se det på deres kropssprog, det er bare fantastisk. Så det er jo det, vi skal have ind hos de unge mennesker, at de skal prøve det der. De skal prøve den der succesfølelse, det er, at de kan. Men innovationskompetence består så af, dels af selvfølgelig noget faglig viden. Man er jo nødt til at vide, hvad snakker vi om? Altså, hvad er innovation? Hvor stammer det fra? Det stammer jo fra det økonomiske, kan man sige. Der kommer en definition lige om lidt. Men samtidig så skal man jo også kende, hvad inden for det felt, vi arbejder i, hvad er innovation der? Så det her med at kende nogle eksempler, nogle gode eksempler på innovation, det er jo også vigtigt. Altså man skal lige kende feltet, før man går i gang. Men så var det, at jeg opdagede, at dem, jeg så kalder de innovative metakompetencer, det er nogen, man ikke kan lære, uden at man gør det. Altså det vil sige, at de her, det er noget, man skal øve sig i praksis. Man er nødt til at opleve det, man er nødt til at praktisere. Og de er som sagt analytiske, og grunden til, at jeg ikke kunne se dem, før jeg kom til kapitel 9, det var, at de hænger sammen i praksis. Det var først der, hvor det lige pludselig gik op for mig. Jamen, man kunne jo godt se på det som, at der er en socio-innovativ kompetence og en intra-innovativ kompetence. Den socio-innovative, det er jo det her at skabe sammen med andre. Det er jo det her med, hvordan kan vi være dygtige til at lade alle ressourcer blive brugt i sådan en gruppe. At lade alle idéer blomstre, at få gjort det sammen på en måde, hvor folk har lyst og tør bidrage. Så det er et af problemerne. At folk de sidder og holder sig tilbage, og måske bliver der ikke plads til dem, fordi der er nogen, der dominerer. Og det andet, der så sker samtidig, det er jo den her, at der sker noget inde i en selv, når man går i gang med de her processer, hvis jeg skal ramme. Den intra-innovative kompetence, det er så der, hvor man lige pludselig bliver bevidst om, fordi man samspiller med andre, hvad er det, jeg er god til? Hvad er det, jeg kan? Hvad er det, de andre siger? Jamen, det er du, der er god til. Det kan du. Og så blive klar over, at man også har brug for de andre talenter, og lige pludselig bliver bedre til at se, hvad de andre kan, og hvordan man kan bidrage med det. Og det er altså en eller anden form for vækst, en indre vækst, der sker med de personer, der arbejder, der er i denne her proces med at skabe innovation. Så jeg vender selvfølgelig tilbage til det her med innovationskompetence, men det er altså det, der er målet, at det er det, vi skal udvikle efter min mening. Så er det selvfølgelig, at en innovationspædagogik, det drejer sig om at designe og tilrettelægge et undervisningsforløb, som giver deltagerne den mulighed for at udvikle innovationskompetence. Og det er jo meget forskelligt, hvad man har til rådighed, hvilke rammer man har, og hvilke elever man har osv. Men jeg skelner imellem at undervise om innovation og undervise i innovation. Når man underviser om, så er man lærereksperten, der står og fortæller om det. Jeg er så klog, og jeg ved så mange ting, og jeg står og fortæller osv. Men når man underviser i innovation, så træder man lidt tilbage, og så er det eleverne, de studerende, der simpelthen prøver at arbejde med en innovationsproces og gøre deres erfaringer i den proces. Så undervise i, det er altså det, der skal til for, at man virkelig lærer noget, at man kan få fremelsket denne her innovationskompetence. Og som lærer, der er undervisningen jo altså også, skal vi huske på, det er jo også at vise under, ikke sandt? Altså det er det fantastiske ved det her ord, at i virkeligheden bør vi som lærer vise underet, og som lærere bør vi også, hvis vi på nogen måde kan tænde gnisten, det er det, som I kunne se i denne her figur, jeg havde tegnet, at der er gnisten tændt. Og i det øjeblik, man har prøvet at skabe innovation og måske ovenkøbet og helst til nogen, der kan bruge det, man laver, så er gnisten tændt, og så glemmer man det aldrig igen, og så vil man forhåbentlig fortsætte med at arbejde med det. Så nu kommer den definition, jeg altid bruger, og det er jo den oprindelige af Joseph Schumpeter. Innovation defineres som nytænkning, der skaber økonomisk værdi. Og han var jo økonom, Schumpeter, så han siger jo, at det er økonomisk værdi. Nu har jeg så sat økonomisk i parentes, fordi der er altså gået mange år siden da, og der er mange andre værdier, som vi bør lægge vægt på. Altså, der er hele, hvad skal man sige, information og viden som værdi. Der er relationer og netværk som værdi, samarbejde som værdi.
klodens ve og vel, etik og en masse andre ting, som er vigtige værdier. Også sådan noget som tillid er en rigtig vigtig værdi, kan man se i nogle af de der nye tiltag med Airbnb, hedder det. Altså der, hvor man skal ind og bo hos nogle andre, der er tillid jo en meget vigtig værdi for, at folk tør både leje ud, men også bo hos hinanden i verden. Så i forhold til den diskussion, vi havde før, så er innovation for mig og for Jean-Peter også, det er, at man skaber noget nyt. Det er altså i sidste ende et resultat, som nogen vil bruge eller købe. Altså det er ikke innovation, hvis man har en fantastisk opfindelse, hvis den aldrig bliver til noget, og der ikke er nogen, der bruger den. Så det er vigtigt, at innovation kommer ud til nogen, der gerne vil bruge den eller købe den. Og det, der så er på vejen derhen, det kan så være en masse kreative processer, og det kan også være, og det er selvfølgelig også innovationsprocessen. Der er jo rigtig mange, i dag er innovationsbegrebet jo vokset, så der er rigtig, rigtig mange definitioner på innovation. Jeg har kun taget to med ud over den oprindelige. Og den ene, jeg synes er vigtig, det er social innovation, som Peter Drucker skabte allerede i 1985, hvor han talte om social innovation. Det udspringer menneskers behov. Og det er jo igen min interesse, det er det her med mennesker. Og så har det et socialt samfundsmæssigt sigte i form af fornyelse af tiltag, der afhjælper de her behov, såsom uddannelse, sundhed og jobskabelse. Det kan man sige, det er jo noget af det, vi er inden for, når vi taler i hvert fald den nye skolereform og fremtidens skole osv., at det er altså inden for social innovation. Og det var det, som Drucker han kom med denne her definition. Så har jeg så let efter et begreb selv, og jeg har også gået og talt om social innovation, og på et tidspunkt opdagede jeg, at jeg taler om noget andet. Hvad gør man så? Jamen, jeg kunne ikke finde på noget andet, så jeg har kaldt det social innovation nummer to eller i anden. Fordi jeg kan bare ikke finde noget bedre ord. Men forskellen er, at han tager det samfundsmæssige, så kigger jeg på ligesom den menneskelige interaktion. Altså det er nye former for interaktion, og det er nye former for organisering og konstellationer af mennesker. Altså der er jo sket så meget med, hvem der kan arbejde sammen med hinanden. Ikke? Altså hele denne her brugerdreven innovation for eksempel, det talte man altså ikke om for 15 år siden. Og da jeg foreslog det, da jeg var i Novozymes, der sagde de, nej, sagde de, at det kunne man ikke. Der var alt for meget med legale og dele viden, og der var for mange problemer. De gør det så nu, de har så fundet en måde at gøre det på. I dag er man nærmest nødt til at gøre det, at arbejde sammen med brugerne på en eller anden måde. Men også konstellationer af mennesker med hele internetplatformen, altså rundt omkring i verden, at vi kan faktisk sidde og samarbejde med mennesker, der sidder på den anden side af kloden. Så der er virkelig sket meget. Så det er en vigtig ting. Og fokus er altså på samarbejdet og på samskabelse, det at skabe noget sammen. Men noget af det mest interessante, det er, at hvis man kigger på det, og det er noget, jeg også har gået og spekuleret på i rigtig mange år, det er det her, at det innovative produkt faktisk udgøres af en ny menneskelig infrastruktur. Og det er det, man ofte overser, når man skaber et nyt projekt. At man har måske arbejdet sammen med nogen inden for forskellige områder, nye partnere osv. Og så når man er færdig med projektet, så siger man, ja, det gik godt, eller det gik skidt, hvad det nu end gik. Men hvad er der egentlig tilbage ud over resultatet af projektet? Jamen, der er måske skabt en ny infrastruktur, som i virkeligheden kan være en platform for, at der kan ske mange flere ting. Men det er ofte, at så er man færdig med projektet, og så kigger man ikke efter. Men i virkeligheden er det, efter min mening, rigtig, rigtig vigtigt. Det her med, hvad er det for nogle mennesker og menneskelige relationer, vi har med hinanden. Også derfor, jeg var rigtig glad for denne her første øvelse. At det kan jo være, at I her møder nogen, som I sidenhen kan, pingponge med. Altså I simpelthen kan tale med og kan arbejde sammen med på forskellige måder. Så menneskelig infrastruktur er rigtig, rigtig vigtig. Og det sidste så er, at i virkeligheden er det her en innovation af selve innovationsprocessen, altså den måde, vi skaber innovation på.
Ja, så er der ikke nogen tvivl om, at innovation foregår i teams. Altså det her med, at den enlige opfinder sidder for sig selv. Det kan godt være, at det stadigvæk sker i sjældne tilfælde, men i reglen vil den enlige opfinder ping-ponge med nogen andre, spare med nogen eller gå på internettet og blive inspireret. Så spørgsmålet er, hvordan gør man det, hvilke rammer er bedst, og hvordan fremmes den her innovationsproces? Og det var sådan set det, som jeg var, der var mine forskningsspørgsmål, da jeg lavede min PhD. Så var det jo, at der kom denne her innovationsdiamant ud af den. Og der plejer jeg jo at sige, at her har I resultatet af 3 års forskning. Ja? Imponerende. Faktisk altså, var der rigtig mange modeller, men denne her er bare den, der ligesom er blevet tilbage. Jeg vil gerne lige høre, hvor mange af jer kender den. Ja, jeg tænkte nok. Der er en del af jer, men jeg er nødt til alligevel, da det er ligesom grundlaget, så må jeg alligevel lige gå den igennem. Men det, jeg jo fandt ud af, det, I skal forestille jer, det er, at det her, og det er jo meget tydeligt, hvis jeg ellers skal ramme den, det er tydeligvis en innovationsproces, vi har herinde, ikke? Det kan I godt se. Så skulle den måske være lidt mere sådan her. Man skal forestille sig, at man har et emne, der ligger herinde i midten. Altså man har noget, man vil undersøge. Det kan være et spørgsmål, eller et emne, eller en udfordring. Men der ligger et eller andet her, som man vil undersøge. Og det, jeg så fandt ud af, det var, at der var 4 parametre, som var rigtig vigtige for, at denne her proces kan lykkes. Og man skal ligesom ud på alle parametre. Den første, det var jo, altså vi har en vidensdynamik her. Viden og ikke-viden, det er en ping-pong frem og tilbage. Hvad ved vi ikke, og hvordan kan vi vide mere? Men problemet, så det er altså ikke modsætninger, det er altså en dynamik, man skal forestille sig. Problemet med viden er, at det er det, vi bygger vores projekt på. Men samtidig er det der, hvor vi nogle gange er meget ukritiske, bygger på det, som er vedtaget viden, kan man sige, eller det, som vi plejer. Altså hele den der med, sådan plejer vi at gøre, vanetænkning ligger over i den. Og derfor så er viden ofte det, der bremser, at man kan skabe noget nyt. Men viden er også en blanding af data og facts, og man skal huske, at de ændrer sig hele tiden, det er jo dynamisk. Men det er også meninger, der på en eller anden måde sniger sig ind her. Vi er jo enormt hurtige til ligesom at sige lidt, når det er sådan, det hænger sammen. Og hvis de andre så tror på en, fordi man siger det sådan lidt overbevisende, så bremser den viden i virkeligheden. Så man skal altså ind og, man skal ind og undersøge den viden, man skal ind og bruger i den viden og finde ud af, jamen helt ærligt, hvad er egentlig facts her? Så den skal man lige passe på. Men den svære er selvfølgelig at komme over i ikke-viden, fordi der er først det, vi godt ved, vi ikke ved, ikke? Og så er der det, vi ikke ved, vi ikke ved. Og så er der det, vi ikke vidste, at man kunne vide. Ikke? Og det er jo det interessante. Altså det er jo herover, det interessante kommer. Men hvor føler man sig klog, og hvor føler man sig dum? Hvem vil ikke helst sidde herovre og vide? Altså, ikke? Det vil vi alle sammen. Jeg ved det, jeg er eksperten, jeg er klog, og det er jo også det, som vi bliver betalt for, kan man sige. Men det, der i virkeligheden er vigtigt, det er, at man får stillet de spørgsmål, og det er herovre i ikke-viden, man stiller alle de her åbne spørgsmål, som også Peter talte om tidligere, at det er jo her, nysgerrigheden ligger. Det er herovre, at muligheden for innovation, det er herovre, innovation trækkes. Men herovre, der kan man fremstå dum, og man kan simpelthen, man bliver sårbar, fordi hvis man udstiller sig selv, at de andre ikke er venlige, så skal der bare én bemærkning til, så er man skudt ned. Og så holder man mod resten af tiden, ikke? Så det er ikke noget, det virker ikke, altså det nytter ikke noget, at man bare arbejder med det her. Nu skal vi så ind på de 2 andre parametre. Og det er jo så det, jeg kalder kommunikationsdynamikken, denne her. Den pingponger også samtidig med denne her pingponger. Så det, vi skal forestille os her, det er, at relationer er ligesom fundamentet for, at der kan ske noget herovre. Og det er en ganske bestemt type af relationer, der skal være til stede, og det er tillid og respekt. Og det hænger også sammen med nogle af de ting, vi har gjort tidligere. Altså tillid mellem mennesker og respekt, så begynder man at turvåge sig over i sin ikke-viden og stille de her spørgsmål,
som kan udstille en, men som også er fantastisk spændende, fordi det åbner jo op til mulighedsrummet. Så relationer er jo de her uudtalte bånd, der danner sig mellem mennesker. Det er jo usynligt. Og det sker altid, når man bliver sat i en projektgruppe for eksempel, at der er jo altid sådan nogen, man umiddelbart godt kan lide, og så er der måske nogen, man ikke så godt kan lide. Og så er der nogen, der kommer fra en forkert afdeling. Ikke? Altså, så kan man ikke på forhånd lide dem, så har man lidt fordomme mod dem, hvis de kommer fra det område. Og så kan ens chef sidde der, og så vil man i hvert fald ikke dumme sig. Altså, så der foregår jo enormt meget under overfladen, og intet af det bliver sagt. Relationer er noget, der er usynligt, det bliver ikke sagt, men det sker, og vi ved det godt. Så alt det, der er op over overfladen, altså det er det, jeg kalder det konceptuelle. Det er det, som man kan sige, koncepter, det er alt det, der bliver sagt, alt det, der bliver skrevet, alt det, der bliver tegnet. Det er alt det, man kan se og høre. Ikke? Og det er relationerne, er det, man ikke kan se og høre. Og det er, når man kommunikerer, så er der jo både noget, man taler om, og mens der så danner sig relationer. Det er jo ofte, at det, man taler om, kan gøre, at der dannes nye former for relationer, at man netop igennem at tale sammen om noget, kan skabe relationer af tillid og respekt, som vi gerne vil. Men det her med at konceptualisere, det er det, der er det interessante, især i forhold til det, vi taler om her, det visuelle og det kunstneriske. Det er på denne her akse og i det her felt, at man kan arbejde specielt med at konceptualisere. Og jeg vil lige give jer et eksempel fra min forskning på, hvad det kan gøre. Jeg var for en del år siden, lavede jeg et forskningsprojekt sammen med Skatteministeriet og Statens Center for Kompetence og Kvalitet. Og det var netop, at vi skulle anvende kunstneriske processer til at forankre forandringer. De havde været igennem utrolig mange forandringer, og nu i stedet for at lave flere forandringer, blev vi enige om, jamen, hvad for nogle af de her forandringer skal faktisk forankres lidt dybere, og kan vi bruge kunstneriske processer til det? Og det gjorde vi jo så. Men nu er vi startede så med det her managementgruppen på cirka 20 personer, fordi vi skulle have dem ombord, og vi skulle have dem til ligesom at være motiveret til, at denne gang skulle det lykkes. Fordi det, der var sket tidligere, det var, at management var rigtig gode til at sige, og så vil vi gerne have, at det her sker. Og så trak de sig bare sådan tilbage og tænkte, så sker det nok. Men altså, tror jeg så, det skete? Nej, der skal noget mere til. Altså man skal ligesom, som leder skal man jo, man skal kunne mærke, at man mener det simpelthen. Ikke? Og hvad skulle der til for, at de kunne mene det? Jamen vi trænede dem først med en skuespiller, hvor de skulle lære at tage beslutninger med maven. Og det blev de efterhånden meget gode til. Og så havde vi jo en grafisk facilitator med. Og det var faktisk din kompagnon Ole, som var med i det her projekt. Og han, der skulle vi nemlig finde ud af, de havde valgt nogle forandringer, som var sket, som de skulle arbejde med. Men de var meget abstrakte, de her. Det var sådan noget med helhedstænkning, skulle folk arbejde videre med. Og så nogle andre meget abstrakte begreber. Så vi i projektgruppen sagde, vi er nødt til ligesom at finde ud af, hvad mener I med de her begreber. Så vi arrangerede, at vi havde ham grafisk facilitator inde, og han lærte dem at tegne stjernemænd om formiddagen. Om eftermiddagen, så blev de sat i grupper, og så skulle de tegne de her temaer, de havde valgt. Og det gjorde de så, men en af grupperne tegnede ikke, de stod og skændtes. Og jeg var jo lidt bekymret, for jeg tænkte, hvad sker der her? Der var nogle ret vigtige ledere med i den gruppe, så jeg tænkte, skal jeg nu over hjælpe dem, eller skal jeg, altså hvem er jeg konsulent, er jeg forsker? Og så tænkte jeg, jeg er forsker, og som forsker er alting interessant, ikke? Så jeg gjorde ingenting. Men det, der skete, var så, at de lige til sidst tegnede nogle tegninger, og så, da de så skulle fremlægge for hinanden, så sagde de, det her, da vi skulle tegne det, opdagede vi, at vi overhovedet ikke var enige om det. Vi havde tre forskellige versioner af, hvad det her tema betød. Vi var sådan set enige om, hvor vi skulle hen, men det her kan vi ikke give ud til medarbejderne. Altså,
vi er overhovedet ikke enige om. Det må vi bruge en halv dag på at finde ud af, hvad vi mener med. Og grunden til, at jeg tager det her, det er, at det er en form for konceptualisering. At tegne er en meget vigtig form for konceptualisering. Så bliver man tvunget til at gøre det konkret, det billede, man har inde i sit hoved. Nogle gange sidder vi jo og snakker og tror, vi er enormt enige. Men i virkeligheden har vi forskellige billeder inde i vores hoveder, og hvis de aldrig kommer frem, så tror vi, vi er enige, indtil vi opdager, at vi ikke er det, og så går det galt. Altså, så kommer man op og skændes. Men det her med at konceptualisere, altså at få begrebsliggjort, at få tegnet, få visualiseret, og det er der rigtig mange måder, man kan gøre på. Så det vender jeg tilbage til, men det er bare lige for, at I forstår, at konceptualisering er altså en rigtig vigtig del af at arbejde med den her innovationsproces. Så hvis jeg skal sige det til sidst lige opsummere, altså man skal igennem, man skal ligesom rundt og prøve at trække ud og være i alle de her områder, man skal arbejde med relationer, man skal arbejde med åbne spørgsmål, typisk HV-spørgsmål, så kan man arbejde med mere lukkede spørgsmål, som er mere sådan nogle, hvor man prøver at finde ud af, hvad noget data man har, og så videre, hvad folk mener. Og så altså at finde ud af, hvad taler vi om? Hvordan kan vi konceptualisere det, som vi taler om? Så er der nogen, der har sagt, at min model er flad. Og så var der, fik jeg jo så en designer til at lave lidt facetter på den. Så I kan se, at ideen med denne her er altså, at vi skal forestille os mange små diamanter i det store diamant, at der er mange forskellige facetter på. Og grunden til, at jeg ikke har puttet mere ind i diamanten, det er, at så kan I selv gøre det. Altså det, jo enklere en model er, jo mere kan man selv putte ind i den. Hver gang jeg har forsøgt at putte noget ind, så er det bare gået i skud og mudder. Så det gør jeg ikke mere. Nu har jeg bare prøvet at illustrere, at der er rigtig mange facetter, man kan se i den her diamant. Hvis der er nogen af jer, der ikke har fundet den, så er der en artikel, man kan google på nettet, der hedder Findes der en formel for innovation? Og der har jeg 12 sider, hvor der står det her, og hvor jeg også har lederrollerne med. Dem har jeg ikke taget med her, fordi det synes jeg ikke, der var tid til. Men for at forstå det, har jeg lige et enkelt ord med også. Altså forskellen, der er et forskel på det, vi kalder et projekt, som jo er det her over noget målstyret og konvergent, og det passer igen sammen med noget af det, som Peter Ford sagde tidligere. Og så har vi noget, der kommer før det, jeg kalder præsjektet, som er målsøgende. Kan I huske, han sagde problem finder? Det er lidt det, som vi har herovre. Han sagde divergent. Det er det, vi har her. Det er lidt kaotisk. Og det, som man skal arbejde med her, det er, at man skal vente med at tage de store beslutninger, indtil man har fået data og information ind. Og det er det, der er det svære. Det er det, der er det svære ved at arbejde med denne her tidlige innovationsproces, det er, at folk føler sig lidt lost, altså man er så lidt fortabt. Hvad kan det blive til? Vi har jo så travlt i dag, at vi jo hele tiden skal have resultatet, før vi går i gang. Men det kan virkelig godt betale sig at give folk mulighed for at arbejde lidt i præsjektet, før de når frem til problemet eller målet. Det er det, vi går efter. For det, der sker i denne her diamant, det er, at når man når frem i diamanten, at man så når frem til det, jeg kalder det strategiske spørgsmål. Altså når man har stillet nok af de her HV-spørgsmål, og man har fundet ud af, hvad man ved, og man har bliver ved med at have de her gode relationer, så man kan være kreativ med hinanden, og man hele tiden konceptualiserer, tegner osv., så når man frem på et tidspunkt til det, jeg kalder det strategiske spørgsmål. Og det strategiske spørgsmål, det er det, der peger, fordi innovation jo er strategisk. Lige pludselig, når man stiller det, så ved alle, det er det, der er spørgsmålet. Og jeg ved ikke, om I kender det gamle citat af Einstein, hvor han siger, hvis han havde 60 minutter til at skulle løse et vigtigt problem, så ville han bruge de 55 minutter på at finde det rigtige spørgsmål. For i det øjeblik, man har stillet det rigtige spørgsmål, man er kommet frem til det, så giver løsningen næsten sig selv. Så det er det. Og til sidst vil jeg bare lige sige, at præsjektet er altså, det svarer til den der innovationsproces i innovationsdiamanten. Og det er to måder at arbejde på. To forskellige måder at arbejde på, hvor man skal kunne hoppe frem og tilbage. Når projektet ikke går, som man havde regnet med, kan man hoppe over i præsjektet. Og når så man har fået lidt styr på det, går man tilbage i projektet. Men det er præsjektet, som jeg mener, at unge mennesker, elever, bør have arbejdet med, så de får den
oplevelse, at det kan lade sig gøre, at det ikke er farligt, at det ligesom bliver vidt, det lykkedes. Hvis det lykkedes én gang, ved man jo, at det kan lykkes igen. Så for lige at opsummere, hvad den her kan anvendes til, altså man kan bruge den som et proceskort med fire dimensioner som kompasretning. Det vil sige, at man kan lægge den på bordet i en gruppe, og folk kan gelejte sig rundt og sige, nu synes jeg, vi skal herover, og nu skal vi herover. Og jeg har jo fire lederroller på, som jeg ikke har taget med, men det kan man læse i den der artikel, hvis I er interesseret, så at hver lederrolle ligesom er ansvarlig for én dimension. Og så sidder man og samarbejder ved hjælp af de her lederroller. Så kan man bruge den som en analysemodel for projekter, både når man skal planlægge et projekt, men også når man laver status og skal evaluere. Man kan bruge diamanten til at kigge i, hvor var vi i diamanten, hvordan var relationerne, hvor startede vi, osv. Så den er god som analysemodel, og den er også god som analysemodel i forhold til ens afdeling, ens organisation. Hvor ligger man henne i diamanten? Og jeg kan fortælle jer, at den virksomhed, jeg arbejdede i dengang, som var Novo Nordisk, de lå tydeligvis oppe i højre hjørne, altså mellem viden og koncepter, og det gør rigtig mange. Og i det øjeblik, at de selv opdager, at de ligger der, så bliver de jo opmærksom på, at de måske skal gøre noget andet også, at man skal arbejde lidt mere med ikke-viden og relationer. Og så kan den altså bruges som en pædagogisk ramme på udvikling af innovationskompetence, og det er det, jeg kommer til nu. Men inden vil jeg så lige introducere fire former for at vide noget. Det er nogen, der hedder Herron og Reason, som jeg synes har det bedste framework. Og det er jo selvfølgelig en evig cirkel, men jeg starter selv med oplevelsesviden. Altså, det er klart, at når man oplever en innovationsproces, er det noget andet end at få det fortalt. Og når I nu kommer hjem og skal fortælle jeres kollegaer, eller jeres venner om denne her konference, så er det noget helt andet for dem, end jer, som har været her oplevet det. Jer, som har været nede og givet hinanden spørgsmål og har snakket osv. Det er noget helt andet. Man kan aldrig gengive den oplevelsesviden, fordi oplevelsesviden sidder også i kroppen. Ikke? Den sidder alle steder. Så oplevelsesviden er vigtig, og det er den, der kommer gennem praksis, gennem øvelse og praksis. Så er det, at jeg virkelig godt kan lide den, fordi de ikke hopper direkte over til det, man kalder den eksplicite viden. Altså, hvor man kan sige, det er sådan, det er det her, jeg har lært, eller det er sådan, det hænger sammen, eller det er sådan, verden ser ud. Altså, det er jo de her modeller og teorier, man kunne lægge derover. Og det, jeg opdagede, og det gjorde jeg altså også på den måde, at jeg lavede en fejl, altså med det her med forskningsprojektet med Skatteministeriet, det var, at det er meget svært at gå direkte herfra og herover. Altså, det er meget svært at gå fra en oplevelse direkte over til at sige sådan her. Så det er rigtig, rigtig godt at have en mellemvej, en slags oversættelse. Og det er her, at det her med at konceptualisere viden, det hedder på engelsk presentational knowing. Og det kunne jeg heller ikke oversætte til dansk. Men presentational betyder, at man kan præsentere det i en eller anden form. Og der er det, jeg mener, at kunstneriske processer eller prototyping, som vi lige skal tale om også, at det her med at præsentere det i noget, som ikke bare er ord, det kan give en ekstra refleksion for den, der gør det, og en meget, meget bedre forståelse og meget bedre kommunikation. Og så har vi til sidst denne her, fra vi ved noget, at vi skal ændre noget, for eksempel at vi har oplevet noget, og vi nu skal til det, så ved vi godt, at denne her, den er hård, ikke? Altså praksis. Fra vi ved noget, til vi gør noget, det kan godt tage et par omgange her, ikke? Men det er klart, at praksisviden, det der med, at man har prøvet det, man har øvet sig, det er super vigtigt. Og det er vigtigt for innovationskompetence. Så kan I se, hvor flot det passer til modellen. Ikke? Altså, at oplevelsesviden, det passer jo til, at hver gang man arbejder med noget nyt, altså noget, man ikke ved i forvejen, og med relationer, det er jo tit, at oplevelsesviden er noget, der sker sammen med andre. Og så passer det også med, at man kan konceptualisere noget denne her vej op, og så den eksplicite og praksisviden. Og det jeg så har gjort i min bog, det er, at jeg har prøvet at lægge nogle metoder på de her diagonaler, de her forbindelseslinjer, hvor jeg siger, hvad er det så, man kan arbejde med som lærer, som underviser? Ja, men her kan man arbejde med det, jeg kalder læringsrum, altså at skabe læringsrummet,
som er der, hvor man arbejder med at skabe relationer af tillid og respekt, og finde ud af, hvad skal der til for, at denne her gruppe mennesker kan lære. Så her, der har jeg så sat æstetiske kunstneriske processer op, og det er jo det, jeg vender tilbage til, så det vil jeg lige gå lidt hen over nu. Herover teorier og modeller, og hernede sociale teknologier. Og de sociale teknologier, dem kommer jeg nemlig ikke ind på, vil jeg bare kort sige, at det er teknologier, hvormed man kan ændre et mødefokus eller en samtale. Altså, det er simpelthen måder, man kan ændre samtaler på, som er sådan ret underfundige. Og den mest fantastiske måde, man kan gøre det på, det er faktisk ved at stille et spørgsmål. Spørgsmål er jo min kæphest. Spørgsmål er kan alt. En social teknologi, der er meget elegant, hvis man skal ændre et fokus på et møde, så frem for at sige, jeg keder mig, ej, hvor går det dårligt, og så videre, det kan man jo ikke sige på et møde, så kan man måske sidde og tænke på, hvad for et spørgsmål ville være lækkert? Altså, hvad ville folk synes var lækkert at tale om? Hvad de her mennesker synes var fantastisk? Og så prøver man simpelthen at formulere et spørgsmål, og det er jo ikke altid, det lykkes, men hvis det lykkes, så opdager man bare, nu er kropssproget noget andet, og lige pludselig ændrer mødet sig. Så altså, spørgsmål er, de kan virkelig meget. Men jeg vil lige tilbage til det her. Ej, man skal måske lige tilbage. Det jeg gerne lige vil sige, det er, at det jeg prøver nu, det er at arbejde med denne her side af modellen. Fordi det er denne her, hvor man kan sige, at visualisering og kunstneriske processer kan gøre noget. Det herovre, og specielt herovre, ikke? Så derfor siger jeg lige lidt om, hvad et læringsrum er. Det er altså denne her arena, der forbinder relationer med ikke-viden. Men et læringsrum er jo både mentalt, socialt og fysisk. Altså, der er det fysiske rum. Og jeg synes faktisk, det her fysiske rum er meget godt. Da jeg snakkede i telefon med Hanne, så sagde hun, det er et auditorium. Og så sagde jeg, nej, sagde jeg så. Fordi i et auditorium er man låst fast. Men det er slet ikke særlig fastlåst, det her auditorium, fordi der er en fantastisk dejlig platform hernede, så det her er et rigtig godt auditorium. Men et rum bestemmer jo, hvad man kan, og det er også derfor, jeg så, at der var en, der havde sagt bordene ud til siden. Ja, altså det betyder jo noget, hvad der er og hvad man kan med rummene. Men man kan også være meget kreativ med rummene, og der kan man jo lade de studerende indrette rummet, sådan så at det bliver sådan, som man gerne vil have det, for at man kan lære på den bedste måde. Det mentale, det drejer sig jo om vores indstilling. Det drejer sig om, hvordan er vi indstillet på? Er vi i forvejen er vi skeptiske, eller er vi åbne og nysgerrige? Og det kan man faktisk få folk til at være ved at tale med dem om, der siger, prøv nu at være åben. Så det sker der det sjove, folk vil rent være det, simpelthen. Men hvis man ikke siger det, så er det ikke sikkert, at de vil være det. Men det vigtigste for mig, det er det sociale rum. Det er jo det her med relationerne. Så når jeg definerer et læringsrum, så er det et relationsbåret sikkerhedsnet. Fordi det er et sikkerhedsnet, der ligesom gør, at man i det rum kan tillade sig rigtig meget. Altså, fordi man bliver inkluderet, og man er rummelig. Og der kan man nemlig få diversiteten, eller forskelligheden, eller mangfoldigheden, til virkelig at eksistere. Og det har jeg oplevet så mange gange, at jeg arbejder rigtig meget med at skabe det her rum. Og det var også det, der skete først på konferencen her, at denne her måde, at I kom ned på gulvet og skulle stille spørgsmål til hinanden og udveksle spørgsmål, det var også en relationsskabelse. Det vil jeg helt klart se som en relationsskabende øvelse, som gør, at folk får lettere ved at tale sammen og skabe relationer videre hen. Så synes jeg var en rigtig god start, lige i min ånd i hvert fald. Jeg tror på en måde, at lærere er rigtig gode til det her. Det er min fornemmelse, at lærere og pædagoger er rigtig gode til det her. Så det, derfor går vi bare lige lidt let hen over det her. Det her, det er jo ligesom det, der er det, jeg gerne vil tale mere om. Men hvad betyder det her med et æstetisk perspektiv? Jamen, et æstetisk perspektiv, det er jo noget med at opleve og lære gennem sanserne. Og det ville jo være fantastisk, hvis man kunne bruge mere af det, hvis man kunne gøre mere af det, fordi børn og unge er jo utrolig gode til at sanse, altså de er jo ikke ødelagt
så meget endnu. Så der kan man godt, det kan man godt arbejde mere med. Hvad så de kunstneriske læreprocesser? Ja, men det drejer sig ikke om, at de skal være kunstnere, men det vi gør, det er, at vi bruger de metoder og materialer, som kunstnere anvender. Altså, at vi ligesom låner nogle metoder, nogle materialer, som de anvender, for at vi kan arbejde med at konceptualisere, med at forstå, hvad vi taler om, med at kommunikere. Så prototyper, det var også det, som Peter Ford talte om. At skabe prototyper er en meget let måde at arbejde på det her felt. Der er nogle kunstneriske metoder, der kan godt kræve meget mere, men prototyper er i og for sig meget nemt. Og når man skaber prototyper, så er det jo, at man gør indtryk til udtryk, at man, det man har i kroppen, det man har oplevet, det på en eller anden måde, det prøver man at få ud i en eller anden form, i et eller andet materiale. Og så er det jo det her med, at man prøver at konceptualisere den tavse viden, man har, det der har sat sig i kroppen. Nå ja, det var det, jeg lige skulle. Jeg havde en lille note her. Fordi det man har fundet ud af, det ved jeg ikke, om I har hørt, men har I hørt, at man har tre hjerner i virkeligheden? Tre hjerner. Den ene, den kender vi godt, den sidder her. Den anden sidder i hjertet, og den tredje sidder i tarmen. Det er altså bevist, det er videnskab det her, at vi har tilsvarende nerveceller både i hjertet og i tarmene, og det her med, at vi har denne her mavefornemmelse, det er faktisk rigtigt, altså at den findes, og den kan man selvfølgelig træne. Så det her med at kunne få noget af den viden ud, der sidder de der forskellige steder i kroppen, at kunne konceptualisere det, det er jo rigtig meget værd. Og det kommer sjældent ud, hvis man bare skal tale med ord. Og så det, som Peter også sagde med, at man kan nu kommunikere med idéer og tanker. Det der med, at man har en eller anden idé i sin hjerne, tror jeg, den sidder, i sin hjerne, og man så på en eller anden måde bruger noget materiale. Det kan være, man kan tegne det, eller man kan vise det i et stykke musik, eller man kan vise det på mange forskellige kunstneriske måder. Man kan også bare forme det i ler eller med alle mulige andre materialer. Men lige pludselig, så kan man kommunikere om det, og så som Peter sagde, så kan man få feedback, så kan man begynde ligesom at spare med hinanden og udveksle idéer. Og så sker der jo noget interessant, at man kan reflektere med sine hænder. Altså, vi arbejder på min uddannelse, der arbejder vi nu med at lave prototyper, hvor jeg prøver at sige til folk, at de ikke må tænke, men de bare skal lade hænderne gå hen og finde noget materiale, de har lyst til at arbejde med, og så skal hænderne arbejde sig frem til noget, og så skal de tolke på det bagefter. Og det, der sker, det er, at på en eller anden måde, så kommer der igen tavs viden, der kommer noget frem, hvor folk siger, det havde jeg slet ikke tænkt på, men sådan er det faktisk. Det er ligesom intuitionen arbejder sig ud med hænderne og materialerne, så også det er en meget spændende proces. Og til sidst vil jeg bare sige, at prototyper, det fremmer selvfølgelig især kommunikationsdynamikken, den her dynamik i diamanten. Og så vil jeg bare lige, som jeg sagde før, jeg nævnte nogle af de her mange sprog, som kunsten har. Og der gælder det jo om at tænke på, hvem er eleverne? Hvad vil de synes er sjovt? Hvad vil de synes er spændende? Hvad for nogle materialer vil de kunne arbejde med? Der er jo ikke noget af det her, der ikke skal sættes ind i en kontekst. Alt det, jeg siger, skal jo fortolkes og puttes over i jeres egen kontekst og finde ud af, hvad er det så, man lige kan med nogle af de her ting. Den eneste, jeg vil nævne, det er denne her akvarieøvelse her. En akvarieøvelse, det er, at der er for eksempel, at der er nogle elever, der sætter sig ind på gulvet og spiller en lille situation, hvor de for eksempel spiller, hvad de har lært. Hvis nu de har arbejdet med en innovationsproces, og man så siger til sidst, at de er måske 4 eller 5 grupper i klassen, og så siger man, jamen jeres opgave er på 5 minutter at spille der, hvor I havde den største læring. Det spiller I for de andre. Det er jo en kæmpe forskel, om man står og siger det, bla bla bla, ikke? Eller om man spiller det.
Fordi det, der sker, når man spiller det, det er ikke kun, at det bliver visualiseret, men det bliver også kropsliggjort. Og det der med, at det bliver kropsliggjort, det gør altså noget, både ved dem, der spiller det, men også ved dem, der ser på det. Og forumspil, det ligner det jo lidt, men det er jo der, hvor man kan gå ind og spille en konflikt eller en vanskelig situation, og så kan forskellige gå ind og prøve at spille den person, der har problemet, for eksempel, og afprøve nogle forskellige måder at se, hvad sker der så. Så begge disse metoder er meget kraftfulde, kan man sige. Så har jeg bare et par stykker her til sidst, hvor jeg lige vil opsummere. Det er nemlig det ved det, at når man arbejder med de her ting, så er det ikke, det er ikke synlige kompetencer og færdigheder. Det er ikke sådan noget, der bliver målt i reglen. Men det her med, at man får skærpet sanserne ved, at man arbejder med de her metoder, det er jo en vigtig ting i dag, hvor netop opmærksomhed er sådan en vanskelig vare, om jeg så må sige, som er sådan en mangelvare. Kunsten at lytte, det er jo selvfølgelig måske særlig musikken, men kunsten at lytte ind til nogle detaljer kan også give en kunsten at lytte til mennesker og til at lytte til, hvad der ikke bliver sagt, som jo er en af den socio-innovative kompetence. At se på nye måder, det er jo også det, man arbejder med i kreativitet, hvor man sætter forskellige perspektiver ind. Men kunsten eller en kunstnerisk metafor for eksempel, kan jo gøre, at man lige pludselig får nye ord til at se noget med, at man får nye perspektiver. Og det her med at få skærpet opmærksomheden, at man bliver opmærksom på, at opmærksomhed er energi, og at man skal være forsigtig med, hvad man giver sin energi, at man ligesom skal styre sin opmærksomhed, det er også en vigtig ting. Og når man spiller teater specielt, så sker der det, at man udvikler empati, fordi man mærker på kroppen, hvad de andre eller klienten, brugerne, hvem det nu end er, man spiller, så opdager man noget om de personer, som er enormt brugbare i sådan en innovationsproces. Og så er det selvfølgelig en vigtig ting, at man får de her nye kompetencer for, at man kan udtrykke sig og formidle. Og altså, hvis man får de der forskellige måder med kunsten, at kunsten kan give, så får man altså også nye sprog. Og så kan man sige, at læring og innovation via kunstnerisk og visuel metode, det handler særligt om kommunikation. Det, der er vigtigt med, at når man arbejder med konceptudvikling, altså når man arbejder med konceptualisering, det er, at man får mange facetter på, at man får alle de personer, som har viden på det her område, at man får det ind på ideen. Altså fordi der er en tendens til, at hvis man bare sidder og snakker og tror, at man snakker om det samme, så bliver ideen meget lille og meget smal. Men hvis man får konceptualiseret den ved, at man har billeder og tegninger og alt muligt andet, så bliver den meget større, fordi man får virkelig brugt de ressourcer og de kompetencer, der er i gruppen. Forskellige synspunkter bliver udnyttet, det er lidt af det samme. Og der sker det, at man lige pludselig opdager nye vinkler og får nye forståelser og nye muligheder ved, at folk tegner det på en anden måde. For eksempel fra Skatteministeriet, man havde jo ikke vidst, at de andre så det på den måde. Og lige pludselig, så kan man se, at sådan kunne man altså også se det. Så på den måde, de nye muligheder, det er jo det, der er innovationen. Og en anden proces, der er vigtig i denne her forbindelse, det er så refleksion. Hvor man har de der, men der skal være tid til, man har de der indre overvejelser. Hvad skete der her? Der skal være tid til, at man kan fordøje sine oplevelser. Og hvis ikke man har den tid, så får man ikke den nye erkendelse og indsigt og lyst til handling. Fordi det er jo det, der gør, det er det, der afføder, at man får lyst til at handle. Så afslutningsvis vil jeg lige give jer et citat fra en billedkunstner. Der var nogle innovationsalliancer i 2004, 19 innovationsalliancer med 19 kunstnere, med 19 virksomheder og 19 kunstnere. Og som det var en af dem, der fik en pris, og Quilts of Denmark, det er en dyneproducent, hvor han siger, som billedkunstner kan jeg hjælpe folk til at tænke visuelt og tale billedsprog. For mig er billeder et sprog og en erkendelsesform, og ikke nødvendigvis kunst med et stort K. Ja.
Det var mine ord, og så har jeg så bare en lille instruktion til sidst. Vi har et kvarter tilbage. Og ja. Jeg ved ikke, hvordan vejret er, men ideen var, at det skulle være solskin, vil jeg gerne sige. Men ligegyldigt hvad, så vil jeg sige, at der er lige et kvarters walk and talk inden frokost, hvor I kan fordøje, altså hvor I kan fordøje lidt af det, der har foregået her til formiddag. Så om lidt vil jeg bede jer om at komme ned og finde en person, I ikke kender i forvejen. Og så er der altså ikke 8 minutter, fordi det var vi er jo lidt over tid. Så hvis vi nu siger, at 5 minutter til hver, så taler I om, hvad er du blevet inspireret af? Hvad er du blevet inspireret til at gøre, når du kommer hjem, hvis du allerede er blevet inspireret til at gøre noget? Lad den ene tale først og hjælp kun med spørgsmål. Det er det der, det er så svært, når den ene siger, det mener jeg også, og så får man enormt lyst til at blande sig, men det er enormt dejligt at få lov til at tale i 5 minutter, mens den anden bare, hvis man går i stå, hjælper med et lille spørgsmål. Så prøv, om I kan holde 5-5, bytte roller efter 5 minutter, og derefter må I så tale sammen de sidste 5 minutter, ikke? Og så er der frokost kl. 13. Så kom ned på gulvet, find en ny partner, som I kan walk and talk og skabe relationer med, og så håber jeg, at I får en rigtig god samtale og en rigtig god konference.